Christian Bach, i morgen er så dagen, hvor så mange har ventet på efter det flotte resultat i England. Hvad er status for jer forud for kampen? Jamen, status er, at vi er klar, og ja, vi har et godt udgangspunkt, og vi har ellers spillet for at lave en stor aften i morgen, så vi glæder os alle sammen. Og udover at I nu spiller på hjemmebane, hvordan tror du så ellers kampen kommer til at adskille sig fra den i England? Jeg tror ikke, den kommer til at adskille sig så meget. Jeg tror, det bliver noget af det samme, hvor vi skal stå rigtig godt defensivt og kompakt, og så tage de omstillinger og de chancer, de dødbolde, vi kan få, og være skarpe på dem. Og så tror jeg, vi skal være rigtig, rigtig gode til at hænge sammen. Og når vi så får bolden, så skal vi da være med at smide den væk hele tiden. Forsvare lidt med bolden også, for ellers kan det gå hen med en rigtig hård kamp for os. Det er et stærkt hold, vi skal op imod, og det er nogle store drenge, så vi skal ikke ned i feltet og stå og forsvare. Så ja, vi skal gøre mange ting rigtigt, og de må gerne have en mindre god dag. Ja, du har så været lidt småskadet her i starten, men hvad er din status så forud for kampen? Jamen, jeg træner, og jeg trænede også i går, og jeg er så småt ved at være klar. Jeg er ikke i top, jeg er ikke top fit, men jeg er klar til at gå ind og give alt, hvis det skulle være, at jeg skulle spille, og hvis jeg skulle på bænken. Så det er min status, og jeg håber på at komme til at spille en masse kampe nu her, så jeg rigtig kommer op i form igen. Og hvis I så når det her for jættet land om at komme i gruppespillet, hvilken betydning vil så have for dig og også for klubben at nå det? Jo, men så klubben har jo aldrig prøvet det før. Jeg har selv prøvet det 2 gange i Holland, og ved, det er en kæmpe oplevelse, og vi kommer til at møde nogle rigtig gode hold ude i Europa. Og det er nogle erfaringer, som man skal sætte pris på som fodboldspiller at få, for der er ikke særlig mange, der prøver det. For klubben, for fansene, vil det være kæmpe, kæmpe stort at få de her kampe, og det er nogle store oplevelser. Så ja, så det økonomisk er det også en gevinst, så der er rigtig mange ting i det, og der er rigtig meget spil for i morgen. Ja, netop publikum. MTH Arena bliver fyldt til randen i morgen. Hvilken betydning har det for jer at få så massiv opbakning? Ja, det kommer til at betyde rigtig meget. Der får vi, selvom de også var gode faktisk over i Southampton, de medrejste, der var med derovre, så bliver det, der kommer til at give os de 10-20% i morgen, hvor vi virkelig skal bruge de ekstra kræfter, som der skal investeres. Det bliver en rigtig hård kamp, og jeg tror, publikum i morgen kommer til at hjælpe os med at lave et rigtig, rigtig godt resultat. Så hvad vil din opfordring være til de fremmødte på lægterne? Jeg vil have, at de skal råbe og skrige, og så skal de hver gang, vi har en dødbold, gå fuldstændig amok, og ja, så skal de bue modstanderen, de skal sæt pres på dommeren. De skal gøre alle de ting, som vi altid oplever, når vi er ude i Europa på udebane. Og det gør det sværere for det hold, der kommer. Og det vil jeg gerne se MCH gøre i morgen. Så bliver vi rigtig stærke.